Dødsstraf. Går jeg ind på dødsstraf? Jeg har 2 holdninger til, om vi skal have ført dødsstraf eller ej. Altså min ene holdning er, at hvis nu der var en, der slog mine venner og familie ihjel, så vil jeg selvfølgelig synes, at ham/hende, der har gjort det, skal dø, men stadigvæk har i baghovedet, at så er vi ikke bedre selv. Altså, hvis nu nogen lige har fået dødsstraf for mord, og vi så skal dræbe ham/hende, så den person, der dræber morderen, er også en morder, og hvorfor skal den person så ikke også have dødsstraf? Det er altså lidt dobbeltmoral, synes jeg. Men jeg synes i stedet, at vi skal indføre livstid som livstid, sådan det er, hvad det hedder. Men jeg synes, at strafferammen skal laves om. Jeg synes ikke, at straffe for mord og voldtægt er hård nok. At der heller ikke skal, og at jeg synes heller ikke, der skal være tv og alt det på deres værelse. For nogle af dem, der sidder inde, laver ikke andet end at ligge på deres badedagen lang og se tv. TV'et skal væk, så der kun er en seng, sol og måske et bord inde på deres værelse. For så bliver straffen lidt hårdere med, at de kun kan sidde og kigge ind i en væg en hel dag. Og så får de tænkt over, hvad det har gjort, og så kan vi jo håbe på, at de har tænkt, at det ikke er værd at skulle sidde inde resten af deres liv. Altså, jeg har også et eksempel som, for eksempel Peter Lundin, at han kunne nok godt finde på, at når han kom ud af fængslet, at gøre massemord igen, fordi fængslet ikke har været hårdt nok. Og undskyld mit sprog, men han er fucking ligeglad med det. Altså, ja. Yeah. Det var første spørgsmål. Og så om, at jeg skulle kommentere nogle af de unge synspunkter. Det er, at Christina på 18 år og Elisabeth på 17 år. Altså, jeg kan godt forstå, at de vil have dødsstraf, hvis der skete noget med dem, der stod dem nære. Men jeg tror stadig, de har tænkt over, at de ikke er bedre selv, hvis de fik morderen dræbt. Altså, ja. Altså, jeg har ikke rigtig nogen. Jeg er sådan enig med resten, og har ikke noget at kommentere på det. Så det var mit dødsstraf.